Anne Mette Jensen blev født på Kattegat og drev i land lidt ude for Grenå. Hun voksede op i kollektiv som et almindeligt individ. Ingen bemærkede, hun var lavet af plastik. Hun blev gravid med en befalingsmand, som døde i Afghanistan. Nu alene med en nyfødt pige. Rosalinde blev hun døbt, og i en kjole blev hun svøbt, og så var hun en rigtig pige. Rosalindes hjerte skal trækkes op med snor, og Rosalindes hjerte kan ikke mærke spor. Rosalinde voksede op, fik et job og strøg til top, hvor hun ikke længere følte sig mærkelig. Med sit roserøde smil gik hun beslutsomt ud i krig for at redde hele verden fra terror. For Rosalindes hjerte skal trækkes op med snor, og Rosalindes hjerte kan ikke mærke spor. Rosalindes hjerte er nødvendigt gjort.